Bare en eneste gang i dit liv. Undskyld. Jeg fik et chok. Det med chokket, det er vigtigt. Det er meget, meget vigtigt. Det kan være, det kan hjælpe os med at få sat nogle af de ting på plads, som du så gerne vil. Hvad er det for nogle ting, der skal på plads? Er det noget op i dit hoved? Ja, det kan man godt sige. Ja. Hvad hedder du, Kittelmann? Ejner Mosgaard. Jeg er professor. Ja, ikke hos mig. Kom her. Se her. Her sidder professoren. Og der sidder Ejner. Hvad vil du gerne sige til professoren? Det kommer an på, hvad han er professor i. Nu siger jeg noget, der er meget vigtigt, og jeg siger det kun én eneste gang. Professoren, det er din far. Og du er Ejner. Og du er en meget, meget lille dreng. Kom her. Sæt dig her. Og se på den lille dreng. Og oven på professoren? Sæt dig nu. Okay. Hvad ser du så? En lille dreng. Det var fint. Ja. Fint. Det er godt. Nu kører det. Nu skal du høre. Det, du ser, det er resultatet af dine forældre. Du ser dine forældres barn. Ja, mine forældre havde ingen børn. Du ser dig selv for helvede. Dig selv. Nå, ja. På den måde, ja. Stil dig her. Ja. Og så ser du på begge stolene. Hvem er det, du er gal på? Jeg er ikke gal på nogen. Du er du så. Jeg er sikker på, at du er gal på professoren. Det kommer an på. Ja. Hvad kommer det an på? Ja, det kommer an på, hvad han er professor i. Nu bliver jeg vred. Nu bliver jeg rigtig vred. Er du klar over det? Ja. Det kan godt være, at jeg dobler prisen med den her behandling, bare for at provokere dig til at samarbejde. Først skal vi finde ud af, hvem du er gal på. Og så skal vi høre dig skrige. Ja.